Hun kom hjem fra skolen ved en af dagene, og hun var faktisk rimelig ked af det. Mm. Hvorfor ham der Rasmus Paludan var så led, og hvorfor han ikke vil have os her. Så sagde jeg, jamen der er nogen, der arbejder på sagen. Mm. Hvorfor ham helt ud af... Ja. Af politik. Af politik. Og jeg synes, når man taler om mennesker som affald, som Rasmus Paludan gjorde i den første tv-debat, vi havde, at så krydser man bare en grænse, som er helt, helt uacceptabel. For jeg møder mange, der faktisk er bekymret for, hvad sker der, hvis nu han og hans parti lige sniger sig ind i Folketinget. Der kan jeg bare sige til den almindelige oplysning, det kræver 90 mandater i Folketinget at vedtage noget som helst. Og når alle vi andre nu har sagt, at vi ikke vil basere os på ham, så kan det godt være, at han får et andet sted og udgyder alt sin vanvid, men han får ikke nogen indflydelse. Og han kommer ikke til, og det, han står for, kommer ikke til at blive til lov i Danmark. Jeg bliver også provokeret af de ting, han siger, men derfor så til at frygte, at de ting, han truer med, de bliver til virkelighed. Præcis. Det skal altså ikke holde jer vågen om natten, fordi det kommer ikke til at ske. Ja. Men jeg er glad for det, du siger, og jeg kan godt forstå, at I bliver ramt af det der, fordi jeg synes jo, at vi skulle gøre, som man gør i så mange andre lande. Vi skal glæde os over, når folk vil kalde sig danskere, vil tage det danske til sig. Og folk, der er født og opvokset i Danmark, er jo danske.